I dag står den på bryllup. Det er Maja og Mortens bryllup i Skyttehuset i Hjørring. Super smukt sted, og jeg har simpelthen pakket traileren til bristepunktet. Faktisk også lidt i bagagerummet. Så der er nok grej, og jeg er på vej ud og sætte op nu, og har lige 2-3 timers arbejde foran mig. Følg med. Hej folkens, klokken 8 om morgenen, og jeg er på vej til Morten og Majas bryllup i Hjørring. Det foregår i Skyttehuset. Super smukt gammelt sted. Jeg har lige sat og kæmpet her med at finde mikrofonen, så jeg håber, at der er lyd nok, men jeg havde en mikrofon her på lige før. den er sgu væk, så jeg håber lyden den er god nok. Men i hvert fald, jeg skal derud, og jeg har hele pakken med. Traileren den er nærmest pakket til bristepunktet. De har bestilt nærmest alt. Så jeg skal lave lyd i et rum til dinner, hvor jeg bare har en enkelt lille højttaler med 220 graders spredning, så den dækker lokalet super fint. Og i et andet rum skal jeg stille op til fest og farver med uplights og hele svineriet. Samt de har bestilt fotobooth deluxe-pakken, det vil sige det med printer, det er et bord med rekvisitter og professionel fotobaggrund og sådan noget. Og så har vi en lille gang ude ved toiletterne, hvor der skal sættes et bord op med en audio-gæstebog. Super fede ting også, som folk virkelig undervurderer. Det er faktisk ikke, tror jeg har haft med 4 gange i år, og ikke andet end det samme sidste år, tror jeg. Jeg tror simpelthen, folk er bange for, de ved ikke, hvad det er, om det bliver brugt eller hvad, men jeg kan bare sige, det er simpelthen bare en super fed ting. Det er en super fed ting. Det er så sjovt, når folk de får lidt alkohol indenbords, så er det bare så meget federe end en almindelig dagbog eller gæstebog, som folk alligevel glemmer at skrive i. Der kommer simpelthen bare så mange guldkorn på sådan en audio-gæstebog der. Så men nok om det. Jeg er i hvert fald på vej derud og skal stille op. Jeg har lige en 2-3 timers arbejde foran mig. Så skal jeg tilbage, lige slappe af, og så derud igen ved 5-tiden og starte noget dinnermusik op. Og ellers så spiller jeg dinner frem til vals, og så er der fest derefter til klokken 3 nat. Så jeg er ankommet til Skyttehuset. Se lige et vildt sted. Det er simpelthen super flot. Jeg var lige hurtigt inde og gik. Tænkte jeg jo lige prøve at vise det, før jeg spolerer det hele. Går vi lige ind gennem køkkenet her. Jeg vender lige kameraet. Det kan være, der er lidt mørkt her. Prøv lige at se. Det er da super smukt. Det er alt det her, de gamle jæger. Det er det sikkert. Men se lige et lokal. Det er da sindssygt smukt. Det er så i det her rum, jeg skal sætte op til bedste farver. Jeg skal sætte op herover. Og herover skal vi have fotobooth. Herinde ved toiletterne skal vi have audio-gæstebog.
Så er det lige med lige at få bakket bilen til. Jeg tror umiddelbart, hvis nu man lige bakker traileren til her og smider en rampe her, så tror jeg, det er det nemmest. Så skal man i hvert fald løfte mindst muligt, ser det ud til. Så lad os lige se, om ikke vi lige kan få den smidt derhen. Så tror jeg godt nok næsten ikke det kan blive bedre. Nu ligesom vi kan åbne her. Og det kunne vi lige præcis. Perfekt. Skal vi lige have de her ting ud, før vi kan få rampen ned. Jeg håber, at den rampe her, den kan til at lægge nogenlunde. Ja. Se lige der. Perfekt. Så kan jeg komme i gang med at loade ind. Super fedt. Der er aldrig helt den plads, man sådan lige regner med. Selvom man gør, hvad man kan for ligesom at sige, hvad man skal bruge plads. Så jeg havde jo egentlig regnet med, at jeg havde hele væggen her. Og der kom et bord på begge sider. Ja, det må vi lige se, om vi kan lave lidt om på. Ellers så bliver det godt nok presset. Men nu har jeg lagt de 2 baseplates der. Det er egentlig til min... Jeg skal have en trods på hver side af min pult. Med et moving head på hver. Og de skal faktisk bredes lidt mere. Og så kommer mine bundkasser med toppene på, ikke? Så det bliver lidt presset, men vi finder en løsning. Så nu tror jeg lige, vi tager en timelapse med at få helt lortet smidt ind, og så må vi se, hvad det er ud med. Så fik jeg i hvert fald sat det her op nu. Det blev egentlig okay. Jeg skal lige have flyttet lidt mere på bordene. Jeg mangler lige at få sat lights op rundt her. Det herovre, det satser jeg på, det kommer væk. Det er sådan, har jeg forstået det i hvert fald. Men ellers så er det sat op nu. Det er sådan her, det ser ud. Jeg har 200 watt LED movie heads der. Obsession HP. Jeg har sådan 7x40 watt. Hvad hedder de? B-size, det eller andet. Men giver en super fed effekt. Så har jeg total overkill med, fordi jeg troede, at det her var større, end det var, som sagt. Men jeg har 2 18-tommer bunden med. Heldigvis kun 12-tommer toppe. Men det kommer til at virke sig ud til. Det her det er jo bare min Prime 4 Plus Wolfmix. Så har jeg lige et mixer rack dernede, hvor jeg kan styre det hele fra iPad'en. Så det jeg mangler nu, det er lige at få de uplights op, og så skal jeg jo ellers i gang med at sætte fotobooth op her. Jeg ved, at min stofbaggrund til fotoboothen er 2,5 meter, der er i hvert fald ikke 2,5 meter der. Så jeg er nødt til at være lidt opfindsom. Der skal både være bord med rekvisitter og hele svineriet her. Og ellers så har jeg en højttaler her, jeg skal have fundet et sted til. Så der skal jeg lige have fundet ud af, det bliver nok, jeg tror egentlig bare, at den kommer til at stå her. Det irriterer mig godt nok grænseløst. Men stiller den i hjørnet her, så spiller den dem der lige i ansigtet. Så jeg tænker, det her, det må være stedet, den skal stå. Og så må jeg flytte den, når nu den er ved over. Så fik jeg sat op til Morten og Majas bryllup her i skyttehuset. Det tog lidt tid, fordi der var ikke helt den plads, jeg regnede med. Men nu er det op. Jeg har sat op her. Det er sådan, det ser ud den her gang. Det er faktisk gjort de fleste bryllupper, vil jeg sige.
Men de højtaler, det er overkill hertil. Men som sagt, troede jeg, det var et større rum, sådan har jeg forstået det. Så var næste problem, det var, at den væg her til fotobussen var for lille. Og min baggrund, fotobaggrund, den fylder 2,5 meter i bredden. Så de havde allerede, da de bookede mig, snakket om, at de gerne ville have sort-hvide billeder. Så det ligesom passede til temaet og det gamle her, ligesom alt det her. Men så blev vi så enige om farvebilleder, fordi at det var bedst sammen med den baggrund, de gerne ville have. Men nu er der ikke plads til baggrunden, så nu tog jeg en beslutning for dem og lavede det om til sort-hvid. Så der har lige været lidt indstilling i det også. Det er en custom med et baggrund, de vil have, og vi har lige prøvet den. Og det er sådan, det kommer til at se ud. Så smider den det på en template nu. Så kan man lige trykke print her. Så går lige 12 sekunder, før det printer ud. Her har vi jo, de har bestilt Photobooth Deluxe med printer og skilte. Alle mulige fede skilte. Alle mulige rekvisitter. Skal jeg lige se det billede, der er egentlig. 12 sekunder. Så kommer sådan et herud. Det er lækkerier. Men det er egentlig herfra, og så vil jeg egentlig bare lige få gemt traileren af vejen, og så vil jeg hjem og slappe lidt af, før jeg skal være her igen ved en 4-5-tiden. Så, men vi ses. Klokken er 3:15 om eftermiddagen, og jeg er på vej til Hjørring op og spille for Morten og Maja til deres bryllup i Skyttehuset, og det var ikke meget, jeg nåede at slappe af. Jeg har lige fået en time på sofaen, og det var egentlig det. Så skulle man jo lige bade, lige barberes og sådan noget. Så nu er jeg på vej afsted igen, og jeg er der cirka en time før, men det er jo også super rart lige at være i god tid, for hvis der nu skal være et eller andet galt, der er et eller andet, så kan man måske nå at finde en løsning. Ikke at jeg tror, der er det, men det er altid godt at være på den sikre side. Det er, jeg tager det i hvert fald som jeg tager det som et stort ansvar at spille til folks bryllupper, fordi det er en stor dag, og det er en dag, som folk vil huske resten af deres liv. Så for mig er det super vigtigt, at alle spiller, og alt er klar, og at jeg yder det bedste, jeg kan. Det samme med ledninger og sådan noget. Der skal ikke være ledninger, der hænger og dingler, og alt skal være pænt og flot. Det er en dag, som rigtig mange mennesker vil huske resten af deres liv. Så derfor gør jeg, som jeg gør. Men jeg ser lige, om jeg kan nå at få taget lidt flere billeder, og det er jo egentlig nok mest film. Så lige, om jeg kan komme afsted med, og ellers så ses vi bare på den anden side. Hej!
Så er klokken 20:04. Jeg har fået pakket alt mit skrammel sammen. Nu skal jeg til at lukke af. Alle gæsterne er smuttet. Så jeg har fået lukkechancen. Nu er der kun de her tomme ildelukkende lokaler tilbage. Det var sgu, hold kæft, der har virkelig været smæk på i aften. Det er helt vildt. Nu er det her lukket af. Og så vil jeg komme til Sæby. Det har været en lang dag, men jeg kan jo lide det. Det er sgu dejligt. Jeg elsker at spille for folk. Så jeg nyder det. Jeg nyder hver eneste fest. Se, om jeg kan nu slukke det her. Men jeg håber I kunne lide det, jeg har set indtil videre. Jeg håber egentlig, der er noget brugbart. Det ved vi faktisk ikke. men i hvert fald, det var sgu en god aften. Jeg tror også både på at hygge sig. Så nu vil jeg ind i bilen, og så er jeg hjemme. Vi ses. Thank you.